Das war zu viel. Was? Ja. Når du visker, kan jeg holde. Altså, det er som om, jeg kun hører en halv samtale, når der er... Åh, nu tændte mamma så. Jeg sidder her. Nå, det ved jeg ikke. Det tror jeg måske, jeg bare lægger med siden af. Nå, det er jeg kan sige. Ja. Ja. Jeg skal bare have det samme taktik som før.